Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Viborg FF. Jeg vil lige lægge ud med en ret god nyhed. Jeg er blevet kåret til årets manager i Danmark. For første gang. Jeg har fået en anden plads i 21. Og ja, det er det, jeg har vundet indtil videre. Så første gang jeg er blevet kåret til årets manager i 2022. Det synes jeg, det er ret fedt. Så det er jeg da rigtig glad for. Jeg synes, det er en fantastisk titel at få, at man blev en års manager i Danmark. Det skulle også gerne efter mesterskaber, vi spiller Europa League og så videre. Og vi har et ret godt hold, så selvfølgelig skulle det være års manager. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Vi skal spille kamp mod Athletic Bilbao og Besiktas i det her afsnit. Og det er det sådan, det omvendte opgør, dem vi lige har haft i sidste afsnit. Så det er nogle hold, vi næsten lige har spillet imod. Athletic Club Bilbao, det er så på udebane, ja. Så det bliver også en svær kamp. Vi spiller rigtig godt i det første opgør. Umiddelbart er jeg ikke så nervøs for Besiktas kamp faktisk. Det er på hjemmebane, og vi har spillet rimelig godt på hjemmebane, egentlig også ude. Men Besiktas på hjemmebane, det burde være overkommeligt. Men ja, nu må vi se, hvordan det hele spænder af. Jeg prøver lige at bringe lidt nogle andre spillere på banen, end dem jeg har brugt indtil videre. Der er begyndt at opstå lidt utilfredshed med nogle af spillerne, i og med at de ikke får lov til at spille så meget. Men det er fordi, vi rammer den her periode med rigtig mange Europa League-kampe lige efter hinanden, uden der er ligekampe. Så men vi har lidt småskader, og container. Farinha og Elber er... Farinha er ude med en container i en spilledag. Elber er lige blevet skadet i 3-4 uger, eller 5 uger. Tobias Beck er på vej tilbage. Og det er Victor Jensen også. De når nok ikke mere Europa League gruppespilskampe i den her omgang. Så vi prøver lige nogle lidt uprøvede kanter på de positioner, de er sat til. Det kan være, at vi skal bruge på skat derovre. Sådan der. Så det må vi se, hvordan det kommer til at gå. Jeg tror, Iron skal nok klare sig, trods alt. Det er jeg ikke i tvivl om. Han kan altid rykke op på en lidt mere angrebsrolle, hvis vi får brug for det. Så er det ret nok, at lige kan rykke dem fremad, hvis det bliver aktuelt i den kommende kamp. Det kan meget vel være, at det bliver sådan noget med, at vi skal prøve at score nogle mål og et eller andet, den duer. Men nu må vi se, hvordan det kommer til at gå og spille af. Vi har stadig muligheden for at gå videre, og det kan jo blive vældig interessant. Athletic Club Bilbao ligger selvfølgelig nummer 1. Det er det stærkeste hold i puljen lige nu. Men en anden plads er nok ikke helt uopnåelig. Og det kunne være rigtig fedt at få den anden plads og prøve at se, hvor langt vi kan drive det i Europa League i den her sæson. Jeg tror ikke lige for, at vi vinder i Europa League, men lad os håbe på, at vi kommer lidt videre. Efterårets profil, det blev Fabio Carvalho fra OB. Vi har ikke nogen med i opløbet, kan jeg se. Sotres, årets målmand, stod rigtig godt. Lasse Petersen, årets spiller i en anden division. Det er jo vores ungdomstalent. Flot kado til ham. Så Nicolai Letts kontrakt udløber. Jeg tror, han bliver frigjort fra klubben nu. Larsen, Thomas Larsen. En central forspiller, ham vil jeg faktisk gerne forlænge med. Italos kontrakt udløber om et år. Magnus Jensens kontrakt også om et år, han skal forlænges. Italo ved jeg ikke lige nu, det må prøve lige at se, hvordan han kommer til at klare sig. Jeg satte ham på banen i dag, den her kamp. Det tænker jeg, det kunne være godt for ham at få det med spilletid. Han har ikke fået så meget spilletid, men i dag der får han lov til at starte helt på toppen. Og så må vi se, om det ikke kan udmønte sig i nogle mål forhåbentlig fra hans side. Det ville være rigtig, rigtig fedt, hvis det kunne det. Så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Men det er så klub Bilbao, der har Kenan Kodro på toppen, ham der har spillet FCK i 18-19 sæsonen.
bliver spændende at se, hvad han kan. Om han kan score. Han får forhåbentlig ikke score alt for meget mod os. Det vil være... Det selvfølgelig være træls. Ja, vi kan jo kvalificere os videre, hvis vi vinder. Eller få op på kvalifikationspladserne. Og det vil være... Det vil være ret sensationelt, hvis vi går videre for det her. Men det kræver også, at så skal vi til at koncentrere os lidt om Europa League og ikke så meget ligaen. Ligaen kan vi måske indhente lidt i løbet af mesterskabsslutspil, men det bliver svært. Jeg tvivler lidt på, at vi vinder sæsonen igen. Men lad os håbe. Jeg vil gerne i Champions League. Det er jo det ultimative mål, det er at komme i Champions League med Viborg. Det kunne være meget fedt i hvert fald. Første chance. Udmærket. Jørgensbak af Brysgaard. Ligger den indover. Ah, det blev... Kutro han får den. Hættet væk. Dirts. Ah, mister den. Ja, ja. Eron. Nej. Kenan Kutro. Score. Det er 1-0. Ah, det er ikke helt godt, det der. Det er ikke helt godt. Det skal vi... Skal vi håbe på, at Atletico Klub de slår Leverkusen, og at vi så vinder op at sigte os i den sidste kamp, før vi kan gå videre. Hvis det fortsætter sådan her. Så er jo på sigte os, det vil i hvert fald hjælpe på det. Lars Jets er lidt småskade. Vi skal lige se, hvor slemt det er. Eron. Jeg skal godt spille af Italo. Lars Jets får lov til at fortsætte lidt nu. Det er meget tid at bruge en udskiftning, især på midterforsvaret. Lagt ind over Dietz. Frispark, mand. Nej, åbenbart ikke. Ja. Godt for langt mere. Tæt på. Jeg tror, at jeg tager Lars Dietz ud. Han er skadet. Det er... Må jeg nok bare erkende. Nico Boxhold kom ind. Er der ikke spillet så meget? Jeg skal også lige ind og få det første års spilletid. Okay, bagud 1-0 på udebane. Det er måske ikke helt dumt. Det er jo ganske fint. Det er okay. Men jeg vil gerne... Jeg vil selvfølgelig gerne vinde den her kamp. Det er da helt sikkert. Kom så. Vis nu lige noget engagement, drenge. Du skal have noget engagement. Aguardo. Godt reddet af Sotres. Tag lige med en lap der. Sotres spiller også rigtig godt i Europa League. Det er fedt at se. Eron han kan slet ikke på den der position. På Italo ned. Tag vi Eron ud og sætter Adebayo ind i stedet for. Er det på jo? Tæt på. Rigtig tæt på igen. Kent Thorsen ryger ud. Mikkel Jørgensen sætter ind. Ser det offensivt. Kører offensivt nu. Pardo. Tæt på. Jeg skal fremad. Kom så. Jeg tror desværre, at vores mulighed for at gå videre, den er røget lidt nu. Men okay. Altså tæt 1-0 til, at det skulle blive bare. Det er også okay, altså. Ja, ja, fint nok. Sådan det. Altså, vi får ikke smæk. Vi får ikke tæsk. Det er faktisk rigtig godt klaret af os, synes jeg. Ja, lad os sige os 3-4 uger. Ja. Nej, vi kan ikke gå videre. Så er det slut. Det er nok noget med indbyrdesopgør og så videre. Nå, det er lidt ærgerligt. Men vi skal stadig i kamp mod Besiktas kamp. Jeg tror faktisk bare, vi spiller den selv.
Og så vender vi tilbage med AGF-kampen og forhåbentlig lidt transfers. Jeg har allerede overvejet lidt transfers, vi skal ud i. Egentlig havde jeg lidt overvejet. Det ved jeg ikke, hvad jeg overvejede. Altså, vi ser lige, om der kommer nogle bud på nogle spillere. Altså, jeg prøver på at forlænge med Sotres. Men der var en frikøbsklausul. Og det kan godt betyde noget. Der er nogle spanske klubber, der er interesseret i ham. Og så må vi se, hvor meget det byder. Og så kunne det være, at vi skulle ud og have en ny førsteholdsmålmand igen. Det ved jeg ikke. Det var fint nok at bruge Sotres. Han er en god spiller. Gjort det rigtig godt på det seneste. Kunne godt tænke mig at fortsætte med ham. Han er 29. God alder. Så med mindre kommer nogle ekstreme bud på nogle spillere, hvilket jeg tvivler på, at gøre, jamen så kan det godt være, at vi bare skal fortsætte dem her. Jeg tænker, at vi skal spille AGF-kampen. Nu har vi ikke haft så meget fokus på ligaen i et stykke tid. AGF der ligger nummer 7. Vi har 32 point lige efter FCK og AB på førstepladsen, så de forsvarende mester skal snart ud og vinde nogle kampe for at få den her mesterskabsslutspilsplads i hus. Men jeg vender tilbage med en kamp mod AGF om et øjeblik. Godt, vi skal til at spille kamp mod AGF. Jeg har lavet lidt jeg har lavet nogle nogle transfermæssige ændringer. Simpelthen lavet det, at jeg har købt et par spillere. Eller en spiller, vil jeg så sige. Jeg har købt en italiener, der hedder Marco Tumileo. Det var Marco. Og ham har jeg hentet i Parma for 11 millioner. Og det har jeg, fordi at jeg har solgt en spiller. Jeg har solgt Italo til Internacional i Sydamerika for 4 millioner. Han vil jeg gerne have med. Han scorede ikke så mange mål. Irons kontrakt udløber snart, hans lejeaftale. Så derfor har jeg også hentet Momcilio Milosevic hjem igen fra AC Horsens. Så vi har tre angriber på plads lige om lidt. Snart så smutter Irons jo selvfølgelig. Så det skal vi have styr på. Så i dag skal vi spille mod AGF. Og jeg vil egentlig gerne lige have Harry Lewis til at komme lidt ind på banen igen. Jeg vil gerne spille lidt med Sebastian Dalsgaard, midterforsvar Dresevic og Stankovic. Og så har vi venstre bak, det bliver Andreas Poulsen. Defensiv Kasi, Eiting er lidt småskadet. Farinha er tilbage igen efter at have været ude med karantæne. Så vil jeg gerne tænke Danny Mogensen. Nej. Kent Thorsen, han får lov til at spille igen. Så har vi på højre kant, Tobias Beck er klar igen. På venstre kant, Quinton Botsgaard, helt op foran. Og så er spørgsmålet, om vi skal starte med vores nye angriber. Marco, jeg tænker, vi prøver. Han blev smidt ind allerførste kamp. Tænker sagtens, han kan klare. Se om man ikke kan gå ind og lave på kasser. Det kunne være fedt, hvis han går. Håber jeg da, selvfølgelig, han gør. Men nu må vi se, hvordan tingene forløber. Janis Serra. Så fint er det. Godt. Så er vi klar. Til kamp mod AGF. Han får selvfølgelig nummer 10. Det skal han have. Nummer 10 foran. Jeg tror på. Sådan der. Så er vi klar til kampen mod AGF. AGF ligger nummer 7 lige pt. Og vi skal jo bare hente en masse point ind herinde, inden vi skal over i mesterskabsslutspillet. Og lige når vi er 6 point efter AB, 2 point efter FCK. Så vi har lidt, vi skal indhente endnu. Og det kan vi meget vel gøre her i den første kamp mod AGF. Farinha er lidt småskadet. Han får lov til at spille videre. Masser af boldbesiddende. Det går en halv time allerede. Hold da op. Der sker noget. Bæk. Dalsgaard.
Kassi. Der skal igen. Kassi. Kom så. Læg nu indover. Thorsen. Videre ud til Poulsen. Læg han indover. Forhåbentlig. Der kommer han. Bæk. Der er straffe. Ja, ja. Der er straffe. Sådan, dommer. Ikke noget med VAR eller noget som helst. Direkte straffe. Den nye Marco scorer. Han er til bymål. Efter 33 minutter. Sådan, mand. Vigtigt. Tog man indover. Det er fint. Hartmann med frispark. Går lige i muren på Poulsen. Meget velbesøgt stadion. Jeg tror næsten med fuldt hus. Fedt at se. Højre. Lægger han indover. Stankovic. Det er så godt forsvarsspil. Udmærket. Jørgen sparker højre igen. Lægger han indover. Kommer der. Lidt en anden variation. Skal den væk? Poulsen. Få den væk. Få den væk. Lewis. Stankovic. Få den op for pokker. Jeg skal ikke alle det der småspil inden foran. Det duer ikke. Jeg tror, vi skifter Frinje ud. Og sætter Dan Månesen ind i stedet for. Ja. Vi skal nok gå videre i mesterskabsslutspillet. Jeg tror snart det er ved at være på plads i hvert fald. Sådan, Thorsen. Godt taklet. Mogensen. Garci, Thorsen. Boris Gard. Poulsen, så skal ind over. Ja. Okay, det var lige optimistisk nok. Storm fremad mod Hartmann. Det er godt taklet af Mogensen. Sådan. Stille og roligt op igen. Dresevic. Tobias Bæk. Skal vende fremad Bæk. Oliver, den kommer der. Op til Marco. Stolpen. Prøv at samle op igen. Det bliver ikke til noget. Ganske udmærket. Fint nok. Første vej. Godt have flere skud på mål. Plejer vi nu ellers at være ret gode til. Men der har ikke været så mange skud i kamp. Men 1-0, det er fint. Det er ganske udmærket. Kan jeg godt være tilfreds med. Bachmann. Erbæk. Dalsgaard. Indtilbæk. Buskart. Det bliver noget værre røderi, det der. Poulsen. Mogensen. Ligger han helt over. Det er så smukt spil, det der. Daniel Mogensen med frisparksmål. Sikkert mål. Hold op. Han bliver rettet af, simpelthen. Ej. Det var fint, ja. Okay, hvad skal vi skifte ud? Jeg tror, vi trykker tage Kassi ud, og så tager vi også... vi fortsætter. Det er fint. Kassi ryger ud, og så sætter vi bokshål ned på den defensive. Fører 2-0. Udmærket. Ganske fornuftig kamp. Lige inden Boscar, han ryger lige ud, og så tager vi Victor Jensen ind i stedet for. Tror det er meget godt. Bokshorn. Thorsen. Mogensen. Dalsgaard. Så ender man kommer der. Italiener slår til igen. Det er faktisk rigtig, rigtig godt mål. Smukt indlæg af Sebastian Dalsgaard. Lige lidt touch på, og så der. Og så ligger han bare klar derinde. Den anden side. Smukt. Smukt.
Så er jeg godt at rose dem. Udmærket start. Eller, udmærket kamp hedder det. Det er ikke en start længere. Det er, vi kommer over det. Den fase. Stankovic blev lidt skadet. En spændt lyske. Det er ikke godt. Men 3-0 sejr over AGF, det er jo heller ikke helt dårligt. God start. Godt at komme, altså nu har de brugt noget tid på Europa League, nogle velskabskampe. Ligaen er stået stille, så nu er det godt at komme i gang med ligaen igen. Det er vigtigt. Victor Jensen rydder fremad. Poulsen ligger langt frem. Ja, det er fint. Vores nye mand scorer 2 mål. Der var 1 på straffe, men stadigvæk 2 mål i hans første. Det er jo fantastisk. Jeg tror, det bliver rigtig godt køb. Jeg tror, det er røvekøb, jeg lavede der. Han ser god ud. Han har også nogle gode tal. Farinha skadet 6-9 dage. Boskars 5-6. Stankovic 2-3. Og så har vi ham den nye her. Sikken fysik, han har. Gode tal. God afslutning, god første berøring. Det bliver ikke helt dumt, der. Det er helt sikkert. Jeg får også lige noget ros med på vejen. Det er sgu fint. Sådan der. Godt, det var det for det her afsnit. Jeg tænker, jeg vender tilbage til omkring kvartfinalen. Og måske den første lige kamp i mesterskabsslutspillet. Så må vi se, hvor tæt det blev. Forhåbentlig kommer vi i mesterskabsslutspillet. Det regner nu stærkt, når vi gør. Men vi må se, hvordan det går. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Og så må jeg huske at like og subscribe, hvis du er ny. Hvis det er første gang, du ser den, husk at trykke på den der subscribe. Det vil være fint. Så tusind tak, fordi I så med. Kan det godt. Hej hej.